Er du klar, spurgte Dan. Jeg svarede, at jeg var færdig med at læse trucken. Det var ikke mere end et år siden, jeg var flyttet til byen. Det havde ikke været planlagt. Men de stigende huspriser i området, hvor jeg var vokset op, tvang mig til at flytte ud af området, i stedet for at flytte ind hos mine forældre. Det lykkedes mig at finde et job hos et firma, der tilbød at betale mig for flytteomkostningerne, så jeg kunne starte på en af deres lokale afdelinger. Så nu var jeg her. Til at starte med tænkte jeg, at det var et firma med et godt renommé. Det var en non-profit organisation, og på daværende tidspunkt lagde jeg ikke mærke til, at de ejede en del ting, selv for sådan en type firma. Det burde have været et seriøst rødt flag, men jeg lagde aldrig rigtig mærke til det. Så lad os komme afsted, sagde Dan. Dan var et par år ældre end mig, og havde under min orientering været venlig nok til at tage mig under hans vinger. Vores nuværende opgave ville tage os fra by til by, hvor vi satte telt op til de hjemløse. Misforstå mig ikke, det var en udmærket sag, men noget lå mig på sinde. Behøver vi virkelig at rejse så langt, spurgte jeg. Vi skulle pænt langt væk, og selve turen ville tage 2 dage. Selvfølgelig ville vi blive betalt for alle timerne, og firmaet betalt for vores indlogering. Men at tage så langt væk, når den nærmeste by kun lå 2 timer væk, selvom den by skulle til ikke var særlig stor, når det kom til stykket, så virkede det alligevel en smule underligt. Det er kompliceret, svarede Dan, men vi ønsker at brede os ud. Dan havde svaret det samme sidste gang, jeg havde spurgt ham. Men bekymrer dig ikke om det. Lad os i stedet for fokusere på at give de her mennesker noget, der hjælper dem, og noget, de har brug for. Han smilede kort til mig og begyndte så at snakke om fodbold. Og kort tid efter havde jeg glemt mit spørgsmål. Teltlejren, vi havde fået sat op til de hjemløse, var fin og klarede sig godt. Det involverede typisk, at vi havde givet dem noget varmt tøj samt noget mad. Da det blev tid til at vende hjem af, lagde jeg mærke til noget. Skal vi have nogen mere tilbage, spurgte jeg forvirret. Jeg havde intet fået at vide om dette. 3 personer. 2 mænd og en kvinde kørte med os, i det vi kørte tilbage. Jeg svarede den, de har nogle problemer, som jeg tror, vi kan tage bedre hånd om derhjemme. De er alle sammen takket jer tak til det, så tænk ikke over det. Jeg blev en smule mistænksom, men i det jeg snakkede med dem, gik det op for mig, at de alle 3 var der af egen fri vilje. Så jeg tænkte, at der ikke var mere i det. Jeg lagde dog mærke til noget underligt. Den ellers normale udadvendte Dan gjorde intet for at tale med de 3 andre. Det var næsten som om, han aktivt prøvede at undgå kontakt med dem. Vi nåede den sidste del af turen. Byen var endnu en gang inden for rækkevidde, og jeg begyndte længes efter igen at sove min egen seng, i det jeg døsede langsomt hen. Dan prikkede mig forsigtigt på skulderen, i det bilen langsomt blev bragt til standsning. Jeg satte mig en smule søvndrukken op og gned øjnene. Bilen holdt midt på en øde vej. Kom med, hviskede Dan til mig, i det han åbnede døren og gestikulerede, at jeg skulle følge efter. Jeg var forvirret, men i min søvndrukne tilstand tænkte jeg over det og fulgte efter. Hvad sker der, spurgte jeg. Han lagde sin pegefinger på læben og bad mig følge med. Da vi var 10 minutter væk fra bilen, bad han mig om at sætte mig ned på huk. Helt ærligt, hvad sker der, spurgte jeg, da vi var omkring 2 timer fra bygrænsen. Han lagde igen sin pegefinger over læben og bad mig være stille. Det var her, hans hoved lavede en hurtig bevægelse, som om han havde set noget ud af øjenkrogen. Jeg så i retningen, han stirrede, men så ingenting. Til at starte med. Pludselig så jeg silhuetter af noget, der mindede om en hund, men nok mest af alt var ulve. Hvad sker der, spurgte jeg hviskende. Fortæl mig nu, hvad der foregår. Han skuglede op til mig, men det gik op for ham, at jeg ville fortsætte, hvis han ikke begyndte at tale. Ved du, hvad en skinwalker er, spurgte han. Jeg kløede mig i hovedbunden. Nej, svarede jeg. Det er et mytologisk væsen, svarede han. Eller det troede jeg i hvert fald, at det var. De er en slags vampyrer, vil jeg mene. De skulle efter sigende engang have været mennesker, der har forrådt deres familie i bytte for udødelighed. De skabninger, der går rundt i skindet fra deres ofre. For det meste dyr. Hvis du søger på nettet, vil du finde en masse historier omkring dem. Men de har også andre overnaturlige evner. De kan efterligne deres ofres stemmer,
Hvilket er specielt creepy, svarede han rystende. Hvad fanden har det med, hvad vi laver her at gøre, spurgte jeg. For mange år siden tilhørte dette landområde de indfødte stammer. Og som du sikkert kan forestille dig, så var de ikke specielt glade for at opgive området, da kolonisterne ankom. Vores forfædre, om du vil. Det gik op for dem, at de ville tabe, selvom de indgik en aftale med den hvide djævel. Eller hvad der nu går for en djævel for disse stammefolk. Så de inviterede nogle af de andre stammer i området ind til en diskussion, hvor de blev enige om at lukke skinwalkersne ind. Som jeg sagde, så er de lidt ligesom vampyrer, da de ikke kan gå ind på områder, de ikke er inviteret ind på. En sveddråbe løb ned ad nakken på mig. Jeg så ud mod horisonten igen. Dengang var der ikke flere ulve at se. I bytte for at slippe af med de indfødte, besluttede byens grundlæggere at give skinwalkerne tilladelse til at komme ind i byen, samt hvert et hus i deres territorie, sagde Dan lavmælt. Hvis de ville, kunne de med lethed gå ind i vores huse og dræbe alle, de fandt. Men det gør de ikke, så længe de bliver fodret regelmæssigt. Pludselig gik det op for mig, hvorfor vi havde taget disse mennesker med os tilbage, og hvorfor vi havde rejst så langt for at samle et par hjemløse op. Det var så de ikke ville vække opsigt, når de pludselig en dag forsvandt. Inden han kunne nå at stoppe mig, løb jeg tilbage mod trucken. Hvad laver du, skreg han bag mig. Men jeg ignorerede ham og nåede frem til bilen. Jeg smed mig ind på førersædet og drejede nøglen om. Heldigvis handlede den sidde i. Jeg begyndte at vende bilen rundt for at komme ud af området så hurtigt som muligt. Skinwalkerne nærmede sig. De lignede ikke længere dyr, men var i stedet magre og udsultede skikkelser at se på. På grund af måden, de bevægede sig på, kunne jeg ikke rigtig fokusere på enkelte detaljer. Jeg drejede hovedet et kort sekund og så ud af vinduet. Et monster løb på alle fire ved siden af bilen, og på en eller anden måde havde det ingen problemer med at følge med, selvom jeg kørte over 60 km i timen. Den lignede et udmagret menneske. Lidt ligesom et billede af et menneske, der har været på kanten af sultedøden. Bare meget værre. Samtidig med, at dens øjne stirrede sulten ind på mig, løb det koldt ned ryggen på mig. I bakspejlet kunne jeg se to mere, der løb bag bilen. Jeg sank en klub i halsen og trådte endnu hårdere på speederen, imens jeg bad til, at jeg ville overleve det her. På et tidspunkt så det ud til, at de havde fået nok af at jagte mig. Ellers havde jeg nået grænsen for deres territorie. Det var først den næste formiddag, da jeg næsten var ved at falde i søvn bag rattet, at jeg trak ind til siden og bad de tre forvirrede hjemløse om at stige ud af bilen. Jeg fortalte de hjemløse, at planerne var blevet aflyst, og det var grunden til, at de skulle stige ud. Efterfølgende kørte jeg videre og fandt et motel, hvor jeg lejede et værelse. Jeg tror, jeg sov en hel dag efter den oplevelse. Jeg prøvede at glemme alt om den by og mine oplevelser. Og et stykke tid lod det til at virke. Jeg fandt et nyt job. Dog var lønnen ikke nær så god som det foregående. Men jeg skulle ikke forholde mig til overnaturlige væsener. Jeg formodede endda at starte på en opsparing for at få en udbetaling på et hus. Men en dag fik min nysgerrighed dog buk med mig, og jeg begyndte at forhøre mig om byen. Til min overraskelse, så havde ingen hørt noget nyt fra byen og dem, der boede der. Ikke siden hændelsen. Dem, der valgte at tage dig til for at undersøge, hvad der var sket, vendte aldrig tilbage. Det løb mig koldt ned ad ryggen. Var jeg den eneste grund til, at alle indbyggerne var døde? Eller måske... Måske dræbte skinwalkerne ikke alle. Måske vogter de blot over byen nu og lader ingen komme hverken ind eller ud. Jeg ved ikke, hvad der er værst, men jeg har intet ønske om at finde ud af det. Jeg vil ikke engang nævne byens navn her, da jeg ikke ønsker, I skal tage dig til for selv at finde ud af det. Men lad mig advare dig. Skulle det ske, at du finder ud af byens navn og alligevel vælger at tage dig til, så lad være. For din egen skyld. Kun døden venter på dig der.
Lige siden jeg havde været barn, havde jeg altid ønsket mig at arbejde på et hospital. Og nu var drømmen gået i opfyldelse. Jeg satte mig ind i bilen og kørte mod hospitalet, der lå i en gammel bygning. Da jeg ankom, gik jeg indenfor og gik op til receptionisten. Hej, mit navn det er John. Jeg er den nye kirurg. Okay, svarede hun. Lad mig følge dig hen til din manager, fru Schmidt. Jeg præsenterede mig igen. Hej John, svarede hun. Velkommen til. Som du ved, er dit job meget vigtigt, og du vil være med til at redde en masse liv. Men inden da, lad mig vise dig lidt rundt. Lad os starte på operationsstuen. Operationsstuen var et stort moderne rum med et operationsbord og en masse forskellige udstyr. Da vi var færdige med rundvisningen, gav hun mig en nøgle. Den her nøgle er til dit skab, som står i rummet ved siden af. Hun vendte sig om at kigge, og jeg gik ud mod omklædningsrummet, hvor mit skab stod. Da jeg åbnede skabslågen, så jeg, der lå en kuvert med mit navn på. Jeg åbnede den, og så, der var en liste. Her var der stod. Regler for at overleve nattevagten. Regel nummer 1. Mellem 19 og 21, gå ikke ind på operationsstuen. Der er ingen patienter. Hvis du hører stemmer derindefra, så gå ikke derind. Alt de ønsker er, at du gør dem selskab. Regel nummer 2. Brug aldrig elevatoren. Brug altid trapperne. Regel nummer 3. Hvis en gammel mand bliver bragt ind med tarmene væltende ud, så husk at sige, jeg kan desværre ikke hjælpe dig. Efterfølgende gå der ned på første sal. Regel nummer 4. Kig ikke ud af vinduerne. Hvis du hører gråd udefra, så ignorer det. Regel nummer 5. Sørg for, at alle døre er lukket, når klokken rammer 23. Hvis du glemmer det, så er det for sent. Regel nummer 6. Du kan hvile dig på sofaen til senest klokken 23.30. Regel nummer 7. Præcis klokken 23.30 går der til managerens kontor. Hvis du på vejen derover ser lys komme ud fra operationsstuen, så løb. Gem dig på toilettet på tredje sal og lås døren bag dig. Skulle du høre banken på døren, imens du gemmer dig, så ignorer det. Når bankelydene stopper, er det sikkert for dig at komme frem igen fra dit skjul. Regel nummer 8. Hvis du hører en bippen fra røntgen, ifør dig selv beskyttelse, da radioaktiviteten er skadelig. Der vil være en patient, som er blevet udsat for radioaktivitet. Tag ham ned til operationsstuen og giv ham indholdet af den blå kanyle og ikke den grønne. Følg ham derefter til receptionen, hvor han efterfølgende er fri til at forlade stedet. Regel nummer 9. Præcis midnat vil en patient ankomme med kræft. Ignorer ham og hold dig langt væk fra ham. Det er ikke bare kræft, han har, men noget, der er meget smitsomt og meget værre. Regel nummer 10. Når han ankommer, gå til managerens kontor og gem dig. Han vil lede efter dig, og på et tidspunkt vil han falde død om. Rør ham ikke, da det stadig smitter. Livet vil forsvinde, inden det bliver morgen. Regel nummer 11. Svar aldrig telefonen. Regel nummer 12. Hvis du hører stemmer fra din kone, så følg den ikke. Det er ikke hende. Du ved, hun er død. Regel nummer 13. Rør ikke de blå piller. De kan kurere kræft, men de må forblive en hemmelighed. Verden er ikke klar til dem. Regel nummer 14. Når du har klaret alt dette, gå da til kælderen. Der finder du en metaldør. Tryk koden 224233 ind, og den vil åbne op. Gå indenfor og ned ad trapperne. I det første rum på venstre hånd finder du et hemmeligt laboratorie. Du må under ingen omstændigheder fodre skabningerne i beholderne. I stedet kig igennem mikroskoperne, der indeholder prøver for alle sygdomme, der findes. Pas på, du ikke smitter dig selv. Tøm et par dråber fra den grønne kanyle ned på hver enkelt prøve. Prøvene vil herefter mutere. Du vil se et bur med mus på bordet foran dig. Giv hver en mus en enkelt indsprøjtning af de muterede prøver og skriv resultatet ned. Men vær forsigtig, da det kan finde på at bide. Når du har klaret det, vil du gå ind i det næste rum.
Her vil du finde en krop af en alien. Rør den ikke, da den er inficeret. Kravl op ad stigen bagerst i rummet og op til første salen igen. Regel nummer 15. Hvis receptionisten sidder der, fortæl hende blot, at du lige skulle tjekke noget. Regel nummer 16. Gå til operationsstuen og læg dig ned på sengen. Du vil måske føle lidt smerte, men der sker der ikke noget. Lad som om du sover. De tror giften er bedøvelse, og hvis de ser, at du er vågen, vil de give dig en indsprøjtning af det. Regel nummer 17. Lyt ikke til stemmerne. De er ikke virkelige og findes kun i dit hoved. Regel nummer 18. Hvis du ser en mand i et sort jakkesæt, følg ham til operationsstuen og skær ham op. Inde i ham vil du finde en skalpel. Tag den ud. Når han vågner op igen, fortæl ham, at du beklager, at du glemte skalpellen inde i ham sidste gang han var der. Han vil takke dig og forlade stedet. Regel nummer 19. Når du har klaret alle reglerne, tag dig den grønne pille. Gå ud på parkeringspladsen og vent på, at nogen vil komme og samle dig op. Hvis bilen er sort, så sæt dig igen, men vent på den næste. Følg reglerne og overlev. Fru Schmidt. Jeg kunne ikke tro det. Var det her en joke? Jeg besluttede mig for at gå til operationsstuen og var næsten ved at kaste op over synet. På operationsbordet lå en mand, der var skåret op. Alle hans organer lå spredt ud på gulvet, og ved siden af ham stod en mand med en skalpel i hånden. Jeg lukkede hurtigt døren forsigtigt i og løb imod elevatoren. Jeg ville hjem. Jeg trådte indenfor i elevatoren, men i det jeg trykkede på knappen, mærkede jeg et sug i maven, da elevatoren faldt ned. Til mit held slog sikkerhedssystemet til og stoppede elevatoren i dens fald. Jeg fik med besvær hævet mig selv ud af den og gik hen imod receptionen. Pludselig hørte jeg lyden af gråd komme udefra. Jeg skulle lige til at kigge ud, da jeg kom i tanke om regel nummer 4. Kig ikke ud af vinduerne. Hvis du hører gråd udefra, ignorer det. Du brød næsten en regel mere, tænkte jeg for mig selv. Du må være mere forsigtig næste gang. Jeg så på klokken. Den var næsten 23, og jeg kom i tanke om regel nummer 5. Sørg for, at alle døre er lukket, når klokken rammer 23. Hvis du glemmer det, er det for sent. Jeg skyndte mig rundt og lukkede alle dørene. Da jeg var færdig, satte jeg min alarm til 23.30 og lagde mig ned på sofaen. Men inden jeg faldt i søvn, skrev jeg regel nummer 7 ned på et separat papir, så jeg kunne huske den. Præcis klokken 23.30, gå til managerens kontor. Hvis du på vejen ser et lys komme ud fra operationsstuen, så løb. Gem dig på toilettet på tredje sal og lås døren bag dig. Skulle du høre banken på døren, så ignorer det. Når bankelydene stopper, er det sikkert for dig at komme frem for dit skjul igen. Jeg vågnede til lyden fra min alarm. Jeg rejste mig op fra sofaen og gik hen imod managerens kontor. Pludselig hørte jeg skridt bag mig. Jeg vendte mig rundt og så, der kom lys ud fra operationsstuen. Noget var på vej ud derindefra, og på vej ud efter mig. Hurtigt løb jeg op ad trappen til tredje sal. Jeg nåede lige at få et kort glimt af den ting, der fulgte efter mig. Dens ansigt var et kaos af ubeskrivelig rædsel. Lange sorte orme faldt fra ansigtet og ned på gulvet. I dens ene hånd holdt den en skalpel, imens den om og om igen gentog med en sindssyg stemme. Det er tid til at åbne dig. Jeg løb hen til toiletterne og låste døren bag mig. Den bankede vildt på døren. Lyden var øredøvende og gik igennem marv og ben. Pludselig stoppede bankelydene, og kort tid efter forlod jeg toilettet. Da jeg trådte ud fra toilettet, kom jeg i tanke om regel nummer 8. Hvis du hører en bippen fra røntgen, ifør dig selv beskyttelse, da radioaktiviteten er skadelig. Der vil være en patient, som er blevet udsat for radioaktivitet. Tag ham hen til operationsstuen og giv ham indholdet af den blå kanyle, og ikke den grønne. Følg ham derefter til receptionen, hvor han efterfølgende er fri til at gå. Da jeg nærmede mig røntgenrummet, hørte jeg pludselig en bippen, men jeg kunne ikke finde nogen form for beskyttelse imod røntgenstrålerne,
så jeg bakkede langsomt ud i håb om, at jeg ikke havde været eksponeret. I stedet fortsatte jeg til regel nummer 9. Præcis midnat vil en patient med kræft ankomme. Ignorer ham og hold dig langt væk fra ham, da det ikke bare er kræft, han har, men noget, der er meget smitsomt og meget værre. Da jeg ankom til receptionen, så jeg en ung mand. Han sagde, han var syg og havde brug for hjælp. Jeg ignorerede ham og kom i tanke om regel nummer 10. Hurtigt løb jeg hen til managerens kontor og gemte mig. Kort tid efter begyndte den unge mand at lede efter mig. Men han nåede ikke ret langt, og pludselig faldt han død om på gulvet. Jeg følte mig træt, og min hud brændte. Og var det smagen af metal, jeg smagte i min mund? Med det samme genkendte jeg symptomerne fra radioaktiv forgiftning. Men der var ikke tid til at bekymre sig. Jeg måtte følge regel nummer 14. Når du har klaret alt dette, gå da til kælderen. Der finder du en metaldør. Tryk koden ind, og den vil åbne sig op. Gå indenfor og ned ad trappen. I det første rum på venstre hånd finder du et hemmeligt laboratorie. Du må under ingen omstændigheder fodre skabningerne i beholderne. I stedet kig igennem mikroskoperne, der indeholder prøver for alle sygdomme, der findes. Men pas på, at du ikke smitter dig selv. Tøm et par dråber fra den grønne kanyle ned på hver enkelt prøve. Prøverne vil herefter mutere. Du vil se et bur med mus på bordet foran dig. Giv hver en mus en enkelt indsprøjtning af de muterede prøver og skriv resultatet ned. Men vær forsigtig, da de kan finde på at bide. Herefter går du ind i det næste rum. Her vil du finde kroppen af en alien. Rør den ikke, da den er inficeret. Kravl op ad stigen bagerst i rummet og op til første salen igen. Jeg gik imod kælderen og fandt metaldøren, trykkede koden ind og gik indenfor. Jeg kunne mærke, min hud begyndte at blistre, men jeg fortsatte frem. Rummet var fyldt med beholdere af skabninger, der ikke burde eksistere. Men jeg måtte fokusere på opgaven. Jeg kiggede igennem mikroskoperne. Der var alverdens sygdomme. Jeg kunne mærke, min hud begyndte at skralde af, og min vejrtrækning blev sværere. Jeg droppede væsken fra den grønne kanyle ned på prøverne og gav musene deres indsprøjtninger. Ud fra deres kroppe voksede edderkoppeben og menneskelige ører. Nogle af musene tabte endda hovedet, og deres hud blev læderagtig. Jeg skrev resultaterne ned. Jeg kunne knap nok bevæge mig fremad, men fortsatte ind i det næste rum. Der var alienkroppen. Den var høj og grønlig, og omkring den på gulvet var der en slimet substans. En pludselig smerte skød igennem brystet på mig, og jeg faldt om på gulvet i smerte. Jeg begyndte at hoste blod op. Radioaktiviteten fra røntgenrummet var langsomt i gang med at tage livet af mig. Jeg opdagede et medicinskab på væggen og åbnede det. Der stod en masse glas med piller. Til al held fandt jeg et glas, hvor der stod piller mod radioaktivitet. Jeg greb den og åbnede glasset. Med rystende hånd tog jeg en pille ud. Men jeg havde ikke kræfterne til at løfte pillen op til min mund og tabte den. I det jeg lå på gulvet, ud af stand til at røre mig, mærkede jeg min hud falde af knoglerne. Mine øjne sprang, og alt blev mørkt omkring mig. Og med et stoppede mit hjerte. Jeg var død. Jeg vågnede op med et gisp fra det forfærdelige mareridt. Jeg var gennemblødt af sved. Det havde været så virkelig. Jeg tjekkede min hud. Alt var okay. Jeg var ikke død af radioaktivitet. Det hele havde blot været en drøm. Jeg var træt. Men det var min første dag på det nye job. I dag var min første dag som kirurg. Jeg spiste morgenmad og gjorde mig klar. Satte mig ud i bilen og kørte imod hospitalet. Jeg trådte indenfor i bygningen og gik over til receptionisten. Hun gav mig en konvolut og sagde, velkommen til. Husk nu at læse reglerne, hvis du ønsker at overleve. Men først, lad mig vise dig ind til din manager.
Min ven fortalte mig om eksplosionen i skoven bag hans hus. Han bor et par kilometer uden for byen. Ikke i en hytte eller en farm, men noget midt imellem. Huset er omkranset af skov. Landlig nok til os, der havde brug for en pause fra den altid ekspanderende grå og triste forstad, kunne komme forbi og glemme verden et par timer. En eksplosion af hvilken som helst slags, med undtagelse af en atomeksplosion, ville selvfølgelig tiltrække sig opmærksomhed. Så i det samme jeg fik sms'en, satte jeg mit bedste, jeg har dårlig ansigt op, og blev sendt hjem fra jobbet. Jeg satte mig ud i bilen og kørte i retningen af min vens hus. Han stod på verandaen og ventede på mig med sin lommelygte i hånden. Mørket var ved at falde på, og kun det orange skær fra solens sidste stråler prydede aftenhimlen. Vi gik igennem underskoven i retning af, hvor eksplosionen var sket. Min ven forklarede mig på vej derud, at han havde hørt eksplosionen, da han var i kælderen, og følt jorden over og under ham ryste voldsomt. Da han trådte udenfor, havde han set en tynd søjle af røg stige op. Der havde ikke været noget støv eller ild at se, så han gik ud fra, at det var sikkert at undersøge. Herefter havde han sendt mig en sms. Eksplosionsstedet lå ikke langt fra hans hus. Måske omkring 500 meter. De nærmeste træer var blæste pindbrænde, og græsset var brændt til aske. Luften i området var underlig og virkede nærmest statisk ladet. I midten af det hele lå et krater på størrelse med et hus. Hullet var flere meter dyb og var sodet langs siderne fra hvad der end havde forårsaget eksplosionen. Underlig nok var luften, selvom den var tyk og ladet med noget, så var den ikke varm. Den generelle atmosfære i området var ikke blevet påvirket af varmen fra eksplosionen, der havde fundet sted. Min ven, lad os kalde ham Oscar, rørte forsigtigt den sårede jord omkring krateret og fortalte, at den ikke var varm, og vi kunne bevæge os rundt på den uden fare for, at vores sko ville smelte. Med forsigtige skridt bevægede jeg mig ud i krateret og bekræftede hans udsagn. Jorden var en smule varm, men ikke smeltende varm, som man ville forvente i et nyopstået krater. I et par minutter gik vi undersøgende rundt i området, men fandt ikke årsagen til, hvad der var sket. Skuffet kravlede vi op ad kraterets skråninger og satte os på toppen. Jeg spekulerede i stedet på, om noget var sprunget i luften. Havde et objekt fra rummet ramt området og var sprunget til atomer i det, der havde ramt jorden? Oscar mente bestemt, at der ville bare være en lille smule rest tilbage af, hvad der havde ramt stedet. Lige meget hvor stort eller lille objektet havde været. Men ingen af os kunne bryste os af at være amatørgeologer eller fysikere, så vores observationer af stedet var begrænsede. Da mørket faldt på, og natten og kulden tog over, besluttede vi os for at gå tilbage til huset og rapportere hændelsen til myndighederne, da de åbenbart ikke havde været klar over det, da ingen andre end os havde været derude og undersøge det. Da vi kom tilbage til huset, besluttede vi os for at lave det, vi normalt lavede, når vi var sammen. Nemlig at prøve kontakten anden side. Oscar er det, du normalt vil kalde en person med en smule mobil, men underholdende hobby. Mens Oscar selv kalder sig selv for en amatørkultist. I de 3 år, jeg har kendt ham, har han på et amatørniveau rodet med det okulte. Intet ulovligt eller moralsk forkert. Bare interesseret og passioneret i emnet på en daglig basis. Som fan af horrorfilm spillede jeg normalt rollen som hans assistent. I hvert fald, når det kom til forberedelserne af, hvad det end var for en seance eller undersøgelse, han havde for øje. Det var sjældent, at jeg stod for selve ritualet. Ikke fordi jeg frygtede en åndelig konsekvens, men fordi ritualet ofte krævede, at man kunne huske besværgelsen udenad. Og som du nok allerede har gættet, så fik vi aldrig rigtig kontakt til ånder eller andre former for overnaturlige væsener, der måtte befinde sig uden for vores ellers kedelige og grå virkelighed. Men jeg fandt det underholdende at efterligne hans vilde råb og underlige gestikuleringer. Efterfølgende ville vi normalt sætte os ned og spille et spil eller se en film, hvor folk havde større succes med at fremmane ånder. Jeg tror, Oscar var en smule skuffet over kraterets uskadelighed, for han foreslog, eller rettere,
passioneret insisteret på, at vi gravede dybere ned og skubbede trivialiteterne af hans hoppe til side og kastede nettet ud på det dybe vand. Ikke som i det dybe vand af universet eller en anden abstrakt defineret version af vores dimension. Oscar ønskede at invitere den uovervejede kraft ind, som endnu ikke var blevet skabt af en højere magt. Han forklarede det sådan her. Grunden til, at vi ikke hører fra nogen, og grunden til, at de ikke svarer på vores såkaldte opkald, er fordi de allerede er i kontakt med mennesker. Dem, der ønsker at tale med menneskeheden, gør det allerede. Hvorfor vil nogen dog tale med os? To tilfældige fyre. Væsnerne derude ved, at vi to ikke har noget værdifuldt, de kan lære fra os. Alt det vi ved, er der andre og mere videnskyndige, der kunne fortælle dem. Så i stedet for at lede efter nogen inden for vores og den åndelige verden, så lad os bevæge os endnu længere ud. Lad os prøve at kontakte nogen eller noget i det formløse domæne af det uskabte. Vi ryttede området omkring TV'et for spil og snackpapir og satte os ned på tæppet, der lå foran. Jeg ventede på, at han ville tage sin samling af stearinlys og røgelse frem, men det eneste, han tog frem, var et gammelt mekanisk lommeur. Det var gammelt og tydeligvis en antik. Det var et tydeligt tegn på at være blevet brugt, og glasset var fadet med et lille lag støv på indersiden. Men ud over det virkede det fint. Der findes noget derude, sagde Oscar. En skabning, der ligger på grænsen til dette univers, og som går under navnet Den Sorte Urmager. Men det er ikke ham, vi vil kontakte. Vi taber os blot ind i de kræfter og evner, han besidder. Han er en gartner af ydertid. Han evner at nære, kultivere og endda stoppe hans fremdrift. Jeg har læst om ham og alle hans spirituelle hjælpere, sagde Oscar. Men selvom de er farlige, så tror jeg godt, jeg kan få adgang til hans kræfter, uden at han bliver opmærksom på os. Lidt ligesom at holde fast på en bil, imens man kører på et skateboard. Føreren vil ikke vide, du er der, medmindre han kigger i bagspejlet. Jeg nikkede forstående til hans forklaring, men dog ikke til, hvordan han ville få adgang til disse kræfter. Især når man tænker på vores tidligere mislykkede forsøg på at kontakte de mest basale ånder uden held. Ved at bruge dette lommeur, der med andre ord er blevet velsignet af den sorte urmager, så vil jeg midlertidig blive udpeget som en af hans tjenere. Når jeg har opnået den status, vil jeg projektere mig selv frem i tiden, indtil jeg når enden, og når du mente, at den uskabte, der i sin karakter som ikke eksisterende, ved alt der var, og alt der vil være. Fra den uskabte vil jeg lære ting og kalde min ånd tilbage til kroppen og dele denne viden med dig. Sammen vil vi ikke bare udforske det paranormale, men såvel det paratemporale. Mit svar til hans store kosmiske proklamation var nok til, at han fortsat, uden at det virkede nedladende. Selvfølgelig troede jeg ikke på, at det ville lykkes, og at lommeuret blot var et, han havde arvet fra sin bedstefar. Men jeg var stadig spændt. Især over at se en ny optræden for Oscar, der altid gjorde fuld brug af hans barndoms teateropvækst. Dog havde jeg ikke regnet ud, hvordan han ville bruge uret. Med ansigtet i dystre folder, trak Oscar en jagtkniv frem og stak bladet ind i brystet på sig selv, hvorefter han skrællede et lag af glinsende kød fra og skubbede uret ind i åbningen. Han gjorde det så hurtigt og uden at fortrække en mine, at jeg ikke kunne nå at stoppe ham. Skiftet fra, at vi havde siddet og været spændte, til hans selskede var bogstaveligt talt bizar. Siddende på tæppet med ret ryg og krydsede ben, lukkede Oscar øjnene og rørte sig ikke. Hans tilstand af absolut ubevægelighed virkede næsten til at gå hele vejen ned til celleniveau. Som om han med et havde bevæget sig ind i en anden dimension, og kun efterladt et billede af sig selv tilbage i vores verden. Selv blodet fra såret i hans bryst lod til at være stoppet med at flyde, og lignede nu en blodrød vej, der skød ned af den grønne t-shirt. Et øjeblik senere hørte jeg en høj tikken. Som om der var mange eller blot få uger bag væggen omkring os. Den tikkende lyd var som en faretruende nedtælling til en ukendt, men ubehagelig begivenhed. Det var først, da jeg lukkede øjnene og fokuserede på lyden, at det gik op for mig, at lyden kom fra Oscars bryst. Hans ansigt var som resten af hans krop, fastfrosset.
men dog fortsat urets tikken med ekko ud fra hans bryst. Jeg stirrede på det grusomme syn af min selvskadede ven foran mig, usikker på, hvad jeg skulle gøre. En del af mig ønskede at rive uret ud af såret, i håb om, at det ville få den højlytte tikken til at forsvinde helt. En anden del af mig ønskede at løbe fra stedet, så jeg ikke også blev taget af den ånd, der pludselig havde påført min ven sin sindssyge. Men trods alt dette, så blev jeg. Inden jeg kunne nå at finde på noget, blev min opmærksomhed henledt til det eneste vindue, der var i kælderen, der vendte ud mod baghaven. Månelyset skinnede ned over haven og oplyste græsset, min ven ikke havde slået i umindelige tider. Men ind imellem græsstårene og buskenes blade, så jeg noget, der fik det til at løbe koldt ned ad ryggen på mig. Ude i det fjerne så jeg skoven blive gendannet. Træer, der var blevet væltet i forbindelse med kraterets tilblivelse, stod nu på deres plads. Sten, jord og støv blev båret på usynlige vinde tilbage til deres respektive pladser. Det var som om hele eksplosionen, ja som om hele hændelsen og selve tiden blev spolet tilbage. I hvad der ikke kunne være mere end et minut, blev skoven bag Oscars hus ført tilbage til den tilstand, den havde været i tidligere på dagen, før eksplosionen. Da der ikke skete mere udenfor, vendte jeg blikket tilbage til Oscar og blev skræmt. Hans hud var utrolig bleg, og hans øjne, selvom de var åbne, så var de fikseret på noget, jeg med det samme vidste ikke var et normalt syn. De var fikseret på et billede eller et syn, som jeg var ude af stand til at se. Hans ansigtsudtryk havde heller ikke ændret sig meget, men dog var der en smule udmattelse at spore i det. Jeg genfandt min stemme og kaldte på Oscar og spurgte, hvad det var, han så. Ikke overraskende, svarede han ikke, men blev blot ved med at stige tomt ud i luften. Jeg ønskede at ryste ham og rive ham ud af sin trance, men jeg vidste ikke, hvilke konsekvenser den pludselige bevægelse ville have på hans krop, som allerede havde et kraftigt sår. Stadig så fortsatte lommeuret højlydt sin tikken. Pludselig stoppede uret sin tikken, og samtidig føltes det, som om luften i rummet blev fjernet og skiftet ud. Jeg mærkede luften forsvinde fra mig i et kort sekund. Oscar fik farven tilbage i ansigtet, og han blinkede med øjnene, imens hans brystkasse hæv luft ind, som om det var første gang i lang tid, han trak vejret. Blodet på hans brystkasse startede igen med at flyde ned af hans t-shirt og dryppede ned på gulvet under ham. Oscars hånd lagde sig over såret i brystet i et forsøg på at stoppe blødningen. Men blodet fortsatte med at vælte ud mellem hans fingre. Han udbrød en dyrisk lyd, der mest af alt lød som et døende dyr. Men kort tid efter sagde han noget. Hans ord var hule og distancerede, som om de blev udtalt over store afstande, og ikke blot den halve meter, der skilte os ad. Jeg var der. Jeg var der. Jeg var i domænet hos den udskabte. Du vil ikke tro det. Det er der alt sammen. Gud, djævlen og alle monstre imellem. I det, jeg stod imellem det hele, så jeg tiden ræse imod mig. Tid er en ynkelig langsom ting. Det sted er rent potentiale. Et endeløst urørt canvas er noget, der blot venter på at blive til kosmos. Men så spyttede den mig ud. Afvist af noget, der blev formet og defineret, inden jeg kunne nå at opnå den ultimative viden. Jeg rejser nu imod dig sammen med tiden. Den efterfølger mig. Den vil ikke lade mig gå. Jeg falder imod jorden, tilbage mod nutiden, men det går for stærkt. Jeg kan ikke se min krop, og jeg kan ikke kontrollere retningen. Udenfor. Men inden han kunne nå at afslutte sætningen, ramte noget jorden. Hele kælderen blev til et stort kaos, da jorden rystede voldsomt på grund af nedslaget. Jeg faldt ned på tæppet og klamrer mig til det. Det føltes som om hele verden var vendt på hovedet. Efter et par minutter, da alt blev stille igen, så jeg forsigtigt over på Oscar. Hans krop lå på gulvet, dækket af støv. I et kort, glædeligt øjeblik så jeg, at hans sår i brystet var helet igen, som om tiden var blevet skruet tilbage fra før han skar sig selv. Selv hans tøj og tæppet var ikke blodspor. Lommeuret lå i hans hånd, men da jeg så det, forsvandt alt glæden fra min krop, og rædslen tog over. Lommeuret var klemt sammen i en død mands hænder. Der var ikke tvivl.
Oscars øjne var fikseret på et punkt langt væk og havde mistet deres glød. Oscar var død. Hans sjæl. Det gik pludselig op for mig med rædsel. Det faldende objekt. Det forklarede, hvorfor der ikke havde været noget at se krateret. Den menneskelige sjæl, eller ånd, eller kald det hvad du vil, hvad end den er lavet af, så er den usynlig for det menneskelige øje. Måske er den så skrøbelig, at den var sprunget til atomer ved nedslaget. Jeg lukkede min vens øjne og samlede lommeuret op og bar ham ovenpå. Her satte jeg ham i en lænestol og ringede til politiet i håb om, at de ville svare denne gang. Jeg fortalte alarmcentralen, at han havde haft et hjerteanfald. Jeg sagde intet om lommeuret og hans tværdimensionelle tidsrejse. Hvem ville også have troet på det?